Jeg burde filme her noget oftere. Ej, se venner. Se mit nye tøj. Åh. Ej, det er gardiner, der irriterer mig. Den her. Den skal helt væk. Kan man ikke gøre sådan her? Tam, dursun, tam, jeg vil tjene sig som. Du elsker ølægge hjemme, Sina. Hver gang jeg laver et pen, og så du ølægge. Dert gerone, dert gerone, maz vi derdi, perdezone, perdezone. Hvad for? Hvad er det? Det er ligesom yoghurt. Ja. Men, jeg har også, ja. Det er vaseline, det gør. Ikke smør på mig. Ej, jeg skal smøre dig på din. Jeg skal fokusere. Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag i den her video, så har min mor med. Ja, yeah. Det er længe siden, vi har ikke lavet video. Mm, jeg har postet nogle stories ud på min Snapchat-profil, hvor der er spurgt jer, om jeg kunne stille nogle spørgsmål, så jeg kunne filme den her video. Hvis du allerede vender med mig ind på Snapchat, og hvis du keder, du gerne vil skrive med en midt om natten, du ved, jeg er her for jer alle sammen, okay? Eller hvis du gerne vil være med til at stille dig spørgsmål i min næste Q&A-video med min mor måske, eller en eller anden, I don't know. Der ligger min Snapchat her. Også følger mig. Nej, jeg har ikke Instagram. Nej, du har ikke Instagram. Hvorfor det ikke lave en til mig? Hvis min mor har en Instagram-profil, ikke? De der billeder, hun kommer til at lægge ud, ikke? Oh my god. Hvorfor? Dine billeder og de der... Hvorfor? Du tager ikke gode billeder, mor. Jeg kan godt tage gode billeder og helt flot billeder. Hvad er det? Jeg tager bare en random person. Okay. Okay, personen har skrevet, hvor længe var din mor i Tokyo? Nå jo, det er fordi, du var i Tokyo. 4 måneder! Slap. Jeg skulle være 3 uger. Jeg bliver derover 4 måneder. Jeg savner min Cinco Dingo. Det må nok da lort. Jeg græder hver dag. Cinco. Hvad har du spist, Cinco? Hvad laver du, Cinco? Ej, sådan. Det er vildløg. Det lugter vildløg. Hvorfor spiser du vildløg før videoen? Jamen, det er meget sundt. Du ved godt, at man spiser vildløg. Min mor rejste sådan i april måned eller sådan noget der, ikke? Og så var det så, at jeg også købte en billet til min mor, for at kunne rejse sådan en måned efter hun var rejst. Vi har rejst 22. februar. Hvor var det i februar? Du rejste i februar, jeg skulle komme i april måned, ikke? Ja, og så var det så... Påskeferie. Ja, og så på grund af, at der var karantæner, alt det der skete i hele verden. Lorte karantæner. Ja, så kunne jeg ikke rejse over til min mor i Tyrkiet, så var min mor fanget i Tyrkiet i 4 måneder. Og så var jeg hjemme her lige. Der var meget hårde regler derovre. Jeg må ikke til stranden, jeg må ikke i byen, jeg må ikke dit, jeg må ikke dit, jeg må ikke dit. Men lige ved jeg sammen med mine barnebarn og min datter. 4 måneder. Puh, det var rigtig hårdt. Yeah. Men i al den tid, hvor min mor hun ikke var hjemme, ikke? Det var luksus. Jeg holdt fest herhjemme hver dag med mine venner. Hvad? Jeg gik amok. Derfor det er halvanden måned, jeg går rundt derhjemme. Hvorfor så du hænden på, mor? Hvis jeg rejser næste gang, jeg låser alle dørene. Det kan du ikke. Der er en, der har skrevet, hvordan har din mor det med, at jeg er blevet overfaldet? Har du set videoen? Jeg var rigtig ked af det. Jeg var rigtig ked af det. Jeg ved ikke, om du har set videoen, men jeg filmede Storytime her for et par dage siden, hvor jeg så sagde alt muligt om, jeg blev overfaldet, jeg ved ikke hvad. Hvis jeg ved det, hvem der har gjort det, jeg gør sammen for dem, som de har gjort på dig. Jeg kan ikke huske, hvem der er der. Kan du ikke slet ikke, du kan ikke noget? Jeg ved det ikke, det var fremmede, de havde masker på nogle af dem. Er det rigtigt? Mm-hmm. Næste gang, du skal gå alene nogen steder. Ej, okay, mor. Du skal tage nogle venner med. Mm-mm. Eller jeg kan godt føle dig at nogen steder. Oh. Når du skal til først, jeg henter dig. Jeg føler dig, jeg henter dig. Nej, det går nok. Det er flot. Jeg vil ikke, at der sker nogen med dig. Det er min søn i drengen, der gør sådan det. Men du har også blevet overfaldet før, du ikke? Ja, det er rigtigt. Men det er godt, du har været sammen med mig. Men dengang, du var alene, da du blev overfaldet. Ja, det er rigtigt. Ja. Hvis jeg hørte fra i Tyrkiet, da du vidste at fortælle mig, at du blev overfaldt, jeg blev sindssyg. Hvad er din mors mening med, at hvis det er, at jeg får en kæreste? Bliver glad. Vil du blive glad, hvis jeg fik en kæreste? Ja. Der er en, der har skrevet her, hvad er din mors mening med, at jeg fester og drikker?
i forhold til, hvordan hun gjorde det, da hun var ung? Dengang jeg slet ikke drik, jeg slet ikke holder fest. Slet ikke. Jeg opvokset i en by, landsby, men der var ikke nogen fest. Vi går kun bryllup, fester, så ikke andet. Drak du dig ikke med drengene? Der var dengang, vi havde, jeg kender slet ikke alkohol. I sov ikke sammen? Slet ikke. Slet ikke? Nej. Hvorfor? Slet ikke. I forhold til, du kom fra Tyrkiet her til Danmark, og du fik 4 børn. Mm. Hvordan var kulturen så? Var det anderledes for dig? Det er anderledes selvfølgelig. Meget anderledes. Mm. Men nu, jeg har vendt mig til. Du har været, ja. Ja. Og jeg fester, jeg buser. Sinan en elinde, neyleyim ben. Ah, Sinan, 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 Sinan. Anasının kurbanı Sinan. Ay, hvor dyb. Okay, hvornår var du sidst fuld? Du var fuld i... Nu er jeg aldrig fuld. Jo, du har været fuld før. Hvornår? Kan du huske Spanien, da du drak den der ice tea med alkohol i? Åh, oh, det er mange år siden. Da jeg var i Spanien med min mor, ikke, så var det så, at vi købte en ice tea, og vi vidste ikke, der var alkohol i. Jeg var dog, når jeg begyndte at drikke der. Det var for... Det smagte rigtigt. Det var for 7 år siden, 8 år siden, tror jeg. Men i hvert fald, så var det så, at min mor, hun selv tog den her ice tea her, og der var 35% alkohol i. Da vi så havde købt den, så tog vi så op på hotelværelset, og min mor, hun skulle drikke den, før hun sov. Og det min mor, hun gør, det hun biller den hele, og det var sådan, det er sådan en stor en. Vidste ikke, der er alkohol i. Nej. Og så blev hun helt fuld, og hun vågnede op midt om natten. Sine, Sine. Og jeg flækkede og grinede. Der er en, der har spurgt, hvor ser I jer selv om 5 år? Lad være med at spørge mig om de der spørgsmål. Jeg tror altid, at jeg bliver stripper. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre med mit liv. Hvad gør du? Måske vi dør, måske vi lever. Men vi vil aldrig. Dybt. Er du bartender? Er du stripper? Er du stewardesse? Er du bare hjemme? Sover du? Arbejder? Hvad laver du? Sammen med mine børn. Sammen med mine børnebørn. Spis og sover. Hyg mig sammen med min familie. Sådan. Ja. Jeg har tænkt mig at rejse lidt rundt og strippe lidt i diskoteker. Hvad betyder strippe? Tjene nogle money, du ved. Og så har jeg været nogle stripper. De der danser i diskoteker. Nøgne. Kan jeg sætte dine underbukser for mennesker? Jamen, jeg får mange penge. Man får mange penge, mor. Man får ej, mange. Ej, ikke sådan lidt ting. Og så har jeg tænkt mig, så vil jeg også gerne... Jeg ved det ikke, hvad gør man så? Hvilken farve strømper har vi på? Min mor, hun har ikke strømper på. Jeg har ikke nogen. Jeg har hvide strømper på. Hvide strømper på. Har du planer om at blive gift til dig? Jeg bliver gift. Ja. Hvis jeg elsker en, selvfølgelig jeg skal gift. Men lige nu, jeg kan ikke finde nogen, der passer mig. Hmm. Hvis du er en mand derude og søger en kone, og... gerne vil bo med min mor. Du skriver bare til mig. Ikke? Er vi enige? Bare skriv til mig over, jeg ved det ikke, et eller andet sted. Instagram. Så er vi allerede sjov, venner. Jeg har Sina. Det er nok. Uh-huh. Jeg har Sinko, jeg har Aikud, jeg har Dilek, jeg har Ebru. Jeg vil heller ikke give min mor lov til at være sammen med en anden mand. Okay, der er en, der er skrevet. Der er 3 døre. Okay? Mm. Hvis du går ind i den første dør, så bliver du kidnappet. Mm. Hvis du går ind i anden dør, er der en løve, som ikke har spist i 35 år. Og nummer 3 dør, det er, hvis du går ind den, så bliver du voldtaget. Hvilken dør vil du tage? Alle 3 døren, det er farligt. Ja, men hvilken vil du tage? Ingen. Du skal tage. Jeg synes, jeg bliver gode venner med... dem der... har I vundet den ikke? Løve. Løve. Jeg bliver venner med løve. Hvordan kan du blive venner med den? Stille og roligt, jeg bliver venner med løve. Okay, men du tager nummer 2 så, løven, ja, som ikke har spist 35 år. Ja. Jeg ville have blevet voldtaget i stedet for. Nej, hvorfor? Vold til ulækker. Jamen, du, mor, du overlever jo, gør du ikke? Jo, men det er ulækker. Oh. Ikke vold til. Nej, bare for at overstå. Jeg tager løve, og så gode venner med løve, hvis vi løver sammen. Hvad hvis løven spiser dig? Tror jeg ikke. Vi spiser mig, spiser mig. Hvis ikke spiser mig, vi bliver gode venner, vi lever i sko. Mor. Jeg siger, please, hvis ikke spiser mig, jeg har Aiko, de har Sina. Jeg har mig selv. Pas på. Og så jeg giver mel til ham, altså jeg laver alt muligt til ham. Du skal tænke på, at løven har ikke spist i 35 år. Det, er det betyder, at løven er død. Hvordan kan den leve, hvis den ikke har spist i 35 år? Og løven er død, ja, det er ja. Så jeg godt dem dør. Ja, se, jeg er ret. Hvis det var, at løven var i live, så ville jeg hellere blive voldtaget. Ah.
Har din mor nogensinde givet blowjob af en, der har spurgt mig om? Hvad betyder blowjob? Jeg kan ikke huske det. Kan du huske det? Sort arbejde? Nej. Kan du ikke huske, hvad blowjob betyder? Blowjob? Jeg kan ikke huske det. Blowjob. Hvad betyder blowjob? Blowjob. Blowjob. Hvad betyder det? Jeg vil gerne vælge. Kan du godt lide blowjob? Jamen, jeg skal først vælge det. Hvad er det? Det betyder, har du nogensinde... Tys. Har du? Nej. Har du aldrig? Aldrig. Aldrig nogensinde? Aldrig i mit liv. Søjler mig, søjler mig, søjler mig, søjler mig. Skal vi se, om der er flere spørgsmål? Der er en, der har spurgt her, hvis I skulle vælge at spise én ting i resten af jeres liv, hvad skulle det så være? P.S. jeg elsker så meget, elsker din video. Ej, hvor du så, tusind tak. Og... Grøntsager. Grøntsager, helt dit liv. Hvad med dig? Lort. Nej, ikke snakke om lort. Mad snakke om. Nej, lort. Nej, ikke lort. Du skal ikke spise helt det resten. Jeg tror, lort var ret lækkert. Nej, jeg vil også sige, jeg tror, jeg vil tage sådan en frugt eller grøntsager, tror jeg. Ja. Frugt og grøntsager. Okay, der er en, der har skrevet, hvor åbent er jeres forhold? Og er der grænser for ting, som hun ikke vil snakke om, eller som jeg ikke vil snakke om? Men jeg er meget åben. Jeg har ikke nogen ting, du må ikke snakke, du må ikke lave den. Du jo, du har rigtig mange hemmeligheder, du kan sige. Ja, mange hemmeligheder. Min mor har rigtig, rigtig mange ting, som hun ikke har sagt til mig eller min bror Aykut, fordi vi er små, eller vi er de små i familien. Nej, der var I lille. Nej, ikke det, nu. Der, still, nu er I begyndt at sige tingene til os, men før så var I slet ikke. Jamen, før... For et år siden, der var I ikke sådan der. Ja, du var under 18 år gammel, derfor. Okay, hvad har det med det at gøre? Nej, når man bliver ældre, man fortæller alle sine børnene. Hvorfor ikke? Nu jeg fortæller alt til dig, til Aykut og til sin ånd, til Dilek. Ja, fordi du har givet op. Nej, ikke givet op. Ja. Nej, ikke givet op. Nej. Når man bliver over 18, de er voksen. Ikke ja. Små børn. Og når man bliver 18 år, så opdager man en hel masse ting. Altså, vi har overhovedet ikke nogen grænser i vores samtaler. Vi snakker om alt, jeg mener det, alt. Jeg er ikke ligesom de der personer, som siger, ej, jeg tør ikke sige det her for min mor, eller jeg tør ikke sige det her for min bror eller søster, eller sådan noget der. Det er bedst, du siger noget, du ja. Åbner. Okay. Nej, det kan du ikke. Ikke nu, mor. Ikke nu. Min mor har lige åbnet vinduet, så hvis der ikke hører noget, der larmer, så er det fordi, at vinduet er åbnet. Det skulle bare lige siges. Okay, ej mor, nej, jeg er nødt til at lukke den. Det kan jeg ikke. Jo, det gør. Hvad er det mest pinligste, din mor har gjort endnu en gang i offentligheden? Som jeg kunne huske sidste gang. Jeg ved godt, hvad skal du sige? Hele nøgne i foran sine, når jeg skal bade og tøj på. Nej, kig. Du skal se rigtigt, nej. Du skal ikke lyve. Da mig og min mor, vi skulle ud og handle sammen for lang tid siden, så sked hun så i sig selv i supermarkedet. Altså, det var flot. Og så puttede hun også foran folk. Og jeg kan huske, at hun løb hjem med bukserne fuld af lort. Ja, der var den der, der var rigtig dårlig med hun. Jeg ved ikke, hvorfor. Men i hvert fald. Jeg siger til Sinan, jeg skal hjem, skifte min tøj, du skal handle. Tag min pung, og så du skal handle, komme hjem. Det værste er, at hun gemte sig. Du ved, der hvor mælken plejer at ligge, ikke? Hun åbnede skabet i supermarkedet, gik ind der, og så lavede hun sin lort ind i mælkekasserne. Nej, den passer ikke. Nej. Hun lavede lorten i mælkekasserne. Nej, den passer ikke. Nej. Mine venner, de kom og besøg her for lang tid siden, ikke? Jeg tror, det er en måned siden, to måneder siden. Mine venner, jeg plejer at sidde i stuen og hygge os og se film og sådan noget der, ikke? Da det så bare, vi lige kom ind ad døren til min lejlighed, så var det så, at min mor, hun var nøgen. Hun var nøgen, og hun dansede rundt og hørte musik. Jeg ved ikke, hvad der med et håndklæde. Min mor, hun løb bare frem for stuen af til værelset. Og mine venner, jeg er ved flækket og grine. Så hvis der er, du tager venner med hjem, så pas på med, hvem der er hjemme i forvejen, okay? Det her er egentlig bare det for videoen. Tak for i dag. Jeg skal sove nu. Har I set min mors læber? Vis det. Jeg har læbestep på. Tykke læbestep på. Er det ikke bare en flot læbestep, som du har fået på? Det er flot læbestep. Er der noget, du gerne vil sige til sidste videoen? Jeg skal sige, jeg elsker jer rigtig meget. Husk at like min video. Tillebom. Tusind tak, fordi du tager med. Det betyder rigtig meget for mig. Hinum bliver ved, og vi ses i den.